Hej, jeg hedder Christian Krog, og jeg sidder her på Malkfabrikken i Ebeltoft. Jeg er 34 år gammel og er projektleder for det her, og de sidste mange år har jeg brugt på én ting, det er Malkfabrikken. Projektet her omkring Malkfabrikken, og det gør, at vi er en hel masse mennesker, der har dedikeret en masse tid til det, det er, at det prøver at bringe Ebeltoft et nyt sted hen. Det gør det for de unge, det gør det for de gamle, for børnefamilierne. For det er ligesom om, der er et eller andet, der trænger til at blive rykket på. Altså, vi bor i det her fantastiske sted med masser af foreninger og kultur, men der var noget, der godt kunne blive bedre og mere levende. Og måske kunne det være det her sted, hvor man ligesom samles byens nye mødested, kan man kalde det. I virkeligheden så handler det om at prøve at rykke byen et bedre sted hen. Den første gang jeg kom til Ebeltoft, der var jeg turist. Det er ikke et sted, jeg er kommet meget. Jeg flyttede til for 6 år siden, men jeg havde været en gang på ferie. Og vi kom gående op til byen, og så vi den her røde borg liggende. Jeg tænkte, hvor kæft, man tænker her sådan et sted. Det er jo, det må der bare være nogen, der gør noget ved. Da jeg så flyttede til byen, der fandt vi ud af, at den skulle rives ned. Det er en fabrik, der har ligget her 150 år og været en del af byens bevidsthed. Da alle kender nogen, der har arbejdet her. Man har haft den som sådan et pejlemærke i byen, når man kom tilbage efter at have været på ferie, så tænkte man, ja, nu er vi hjemme i Malkfabrikken. Det kunne vi slet ikke bære. Og det var ligesom en af drivkræfterne, det var, lad os bevare den her gamle bygning. Lad os sikre os, at den også er her om 150 år. Om 4, 5, 6 år, når Malkfabrikken står og malet færdigt, og man kommer og besøger den, så skulle det gerne være liv over det hele. Og nu står vi i dag, og vi har samlet pengene, så vi mangler stadigvæk lidt, men vi er sikre på, at det bliver sådan noget. Og vi er jo i gang med at lave projekter. Så jeg er så heldig, at jeg har fået det bedste job i hele Danmark, og det er min fritidsinteresse, der er blevet mit job også. Og så gør det ikke noget, det nogle gange tager mere end en fuldtidsstilling, altså man arbejder om natten eller andre tidspunkter. Det er jo simpelthen bare en gave at få lov til at arbejde med det, man virkelig, virkelig brænder for.